Vejret blev præsenteret af TV Nord og Spar Nord. Er du klar? Tirsdag bliver den helt store premiereaften på TV 2. Glæd dig til en tirsdag aften fyldt med overraskelser. Vi slår dørene op til huset. Vi tager hul på den allersidste sæson af Venner. Og du får gode tips fra eksperterne omkring huset. Man skal have mod til at prøve at gøre tingene. Det er jo ikke svært, når bare man tør prøve det. Det bliver den helt store premiereaften tirsdag her på TV 2. Knurs nye lækre Thai Green Curry. En autentisk thai-ret med grøn karrypasta, thai-ris og kokosmælk. Morgenavisen Jyllandsposten bringer orden i læsernes verdensbillede. Med en avis, der er skrevet og redigeret, så den både udfordrer og skaber overblik. En avis, som giver lyst til fordybelse. Læs Jyllandsposten, hvis de vil vide mere. Velkommen til Danmarks største fødselsdagsfest. Det er priserne, vi fejrer hele ugen og søndag med. En lang prisfest med store præmier og små priser. Ind på millioner og spare tusindvis af kroner. Kom så, kom så, kom så, kom som du er og tag familien med. Lag fest og balloner, hop med på vognen og fyld den op. Fødselsdag i Bilka. Tilbud, lotteri og søndagsåben. Hvorfor 20, når man kan købe? Hvem kan? Bilka. Red Hot Chili Peppers, live in Hyde Park. Deres første livealbum nogensinde. En dobbelt CD med over to timers musik. Inklusiv to helt nye numre. Red Hot Chili Peppers, live in Hyde Park. Don't wimp out. Har du prøvet Danmarks førende mascara Double Extension fra L'Oréal? Den første to-trins mascara med ceramid er. Den ene ende styrker, den anden forlænger. For vipper, som virker 60% længere. Weak lashes feel stronger, short lashes look longer. Double Extension mascara fra L'Oréal Paris. Because you're worth it. Et godt tilbud. I morgen søndag sparer du 25-50% på alle madrasser i Jysk. For eksempel en Dreamzone boksmadras med topmadras, nu halv pris, kun 1.500 kroner. Eller en vendbar Dreamzone springmadras, nu også halv pris, kun 1.000 kroner. I morgen søndag fra 10 til 17 giver vi dig råd og vejledning om liggekomfort, posefjeder og meget mere. Du kan oven i købet spare 25-50% på alle madrasser. Jysk, et godt tilbud. Vælg mellem en sundaeis, en lille sodavand eller fire chili cheese tops til kun 10 kroner. I'm loving it. Min familie vasker sig bare altid. Se lige der, og de råber, hvis jeg laver bare den mindste pyt. Kleenex toiletpapir. Blødt og absorberende. Åh, altså, jeg er den eneste i familien, der kan løbe rundt uden tøj på. Hvad er det for noget? Åh, det er vand. Åh, det er dejligt. Det må være derfor, de har det her. Kleenex. Fugtet toiletpapir giver dig en ren og frisk følelse. Kleenex. Looking out for the family. En sund hud har brug for lidt hjælp for at holde sig i god form. Ny Sanex. En ferie til mænd. Med aktive pH-værdier. Stimulerer din hud, så den holder sig helt på toppen. Ny Sanex. En serie til mænd. Sanex holder huden sund. Ja, du får altså lidt mere hos Statoil. Få et gratis kontokort og deltag i lodtrækningen om et års forbrug af benzin til en værdi af 10.000 kroner. Statoil forandrer hverdagen. Søndagsåbent hos Superbest. Tre pakker kvalitetspålæg 30 kroner. Det er halv pris. Fra søndag den 29. august. Åbent fra 10 til 16. Hos Superbest, så mangler der ikke noget.
TV2 og Lunder Sparbank præsenterer OL i Athen. Kræfterne rækte desværre ikke til et guldløb for Wilson Kipketer. Det store danske håb blev overhalet. Det blev til mere bronze til Danmark. Velkommen tilbage til Kalispert.